Det kan knirke og knage som i et gammelt ægteskab. Sådan er det, når to mennesker skal få noget til at fungere. Men sejlermakkerparet Henriette Koch og Line Sommer ved, hvad der skal til for at få den knagende lyd til at holde op. Kører vi døren ned? Det kunne godt blive sådan, at jeg siger noget. De to piger har tilbragt uendelig mange timer sammen. I en båd. Det kan næsten ikke blive mere tæt. Tænker man nogensinde, at man gerne, at man havde valgt en bådtype, hvor man var alene? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror mere, at jeg tænker, hvor jeg er glad for, at jeg valgte, hvor jeg var to. Tænk på, hvor mange historier man har, man ikke ville have at dele med nogen, hvis man kun var én. Ifølge pigerne er det vigtigt at være forskellige. Jeg tror, man skal have nogle fælles mål, men jeg tror, det er fint at være forskellige. Der er ikke meget plads i en 470-jolle, og der er slet ikke til høns. Jo, jeg tror, vi sejler, vi er lidt anderledes. Der er ikke så meget pifnede. I hvert fald ikke i vores båd. Der, hvis man er noget, der er noget, man er utilfreds med, så bliver det bare sagt koldt, kort og kontant. Og det tror jeg er rigtig godt. Med en fælles drøm om en medalje til OL i 2012, er det vigtigt at adskille venskab på land og på vand. Vi er meget tætte, men når vi sætter os ned i vandet her om 2 minutter, så er det professionelt venskab, vi er ude i. Kan man så også godt råbe lidt af hinanden? Så kan man godt råbe lidt af hinanden, og man kan også godt komme ind efter en sejlads og sige, det var bare ikke i orden. Men så snart man kommer på land og lidt væk, så træder vi over en anden rolle.